Diktat trin 1. Jeg læser først hele sætningen med ordet, så gentager jeg det ord, du skal skrive. 1. Vi spiller tit domino. Domino. 2. Jeg har lige købt et spil, der hedder Mikado til min søn. Mikado. 3. Jeg kan nu bedst lide Kalaha. Kalaha. 4. I januar måned var de i zoologisk have. Januar. 5. Der så de en bavian. Bavian. 6. Min kone vil gerne en tur i Tivoli. Tivoli. 7. Lyset på cyklen får strøm fra en dynamo. Dynamo. 8. Stykket fra centrum til yderkanten i en cirkel hedder radius. Radius. 9. Det er koldt i februar i Danmark. Februar. 10. Man kan ikke vinterbade i en bikini. Bikini. 11. Inuit er et grønlandsk ord for grønlænder. Inuit. 12. Prinsessen sætter et diadem i håret, når hun skal være fin. Diadem. 13. Der er en kostbar diamant i smykket. Diamant. 14. En kolibri er en fantastisk lille fugl. Kolibri. 15. Jeg elsker de små gule erantis i haven. De lyser op. Erantis. 16. Rodeo er en tradition fra Spanien. Rodeo. 17. Kan du spille mandolin? Mandolin. 18. Nej, jeg kan kun spille violin. Violin. 19. Vil du med og se en film i biografen? Biografen. 20.
Kan jeg ikke, jeg skal i kirke. 7. klasse går Lucia i aften. Lucia. Slut på diktaten. Svarene kan du se ved at åbne den fil, der hedder diktatløsning.